YouTuber, godt nytår! Jeg håber, at du har haft en dejlig nytårsaften og er klar til et fremragende 2021. Vi starter året ud med en video, som I rigtig godt kan lide, nemlig en TikTok tegnehack. Jeg har været inde på TikTok, jeg har fundet en hel masse fede, kreative idéer, og så vil jeg teste af og se, om de egentlig virker. Lad os komme i gang! Den første video, det er den her. Man tager et syltetøjsglas, og så skal man male det og dekorere det. Ah, og så er det ens happiness-syltetøjsglas. Så hver gang der sker noget fedt i ens liv, som gør en glad, så kan man skrive det på en seddel og datoen, så putter man det ned i det her syltetøjsglas, og når der så er gået et år, så kan man hælde dem alle sammen ud og læse det igen, og så se, hvor mange fede ting, der faktisk sker i ens liv. Jeg har fundet et syltetøjsglas. Lad os lave et happiness-syltetøjsglas. Jeg leder lige efter nogle ting, der kan male. Sådan. Det første, jeg har gjort, det er, at jeg lige har fjernet markatet herpå. Det gør man bare med varmt vand og sæbe, og så skal det nogle gange lige ligge i blød, så kan man få det hele af. Hvis der er noget, der kan gøre mig glad, så er det meget, meget pink. Jeg har sådan en idé om, at jeg vil prøve at lave sådan en gradient-overgang, så det lidt ligner sådan en, måske en solnedgang eller sådan noget. Nu blander det sig lidt her, og det var jo lidt det, der var meningen, men det ser ikke så smooth ud, som jeg troede, det skulle se ud. Nogle gange så skal man altså bare kaste sig ud i det, når man skal lave kreative projekter. Så må man jo se, hvad der sker. Jeg tænker, det bliver flot nok alligevel. Man kunne nærmest sætte et lys ned i, så ville den måske faktisk være en meget fed lysestage også. Men det skal det ikke være. Det skal være et happiness-glas. Den skal lige tørre, og så er vi klar til at lave noget på ydersiden. Til gengæld har jeg fundet en anden TikTok, hvor vi også skal bruge maling. Så lad os lige kigge på den. Den her video er med en kvinde, som har en kanal, hvor hun laver balloninstallationer. Og her viser hun så, hvordan man kan lave sådan nogle galaxy-balloner. Så putter hun maling ned i en ballon. Og så putter hun en anden ballon ned i ballonen, og så puster hun dem op, og så ser det vildt ud. Altså, jeg ved ikke helt, om jeg kan finde ud af det her, men jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave mine egne balloner. Så lad os se, hvordan det går. Det første, der skal ske, det er, at vi skal have maling ned i den her ballon. Så nu har jeg lige prøvet at lave et hul, som jeg sætter over den her tube. Jeg husker det, som om hun putter flere forskellige farver i, så nu tager vi også lige noget hvid. Sådan. Så er det så meningen, at man skal putte en anden ballon ned i, og der var hun sådan rimelig smart, at hun tog den og rullede den rundt om et eller andet blyant eller en pensel, og så kunne hun så ligesom stikke den ned i. Kom så, min lille ballonven. Sådan. Åh, det ser fedt ud! Den er virkelig hård, når der sådan er to balloner i en. Det ligner da lidt en planet. Nogle gange så ser jeg en video på TikTok, og så tænker jeg, at det der, det kan ikke lade sig gøre. Og det troede jeg lidt, det var med de her balloner. Rød maling. Vi skal have alle mulige farver i. Hvad mere? Blå? Prøv at se, når man åbner her. Jeg har gjort det, man ikke skal gøre. Hvor man blander alle farver, og så bliver det bare brun. Det var Jonas' idé, og nu kan jeg ikke få den her ud. Hvorfor gik det så godt, da jeg lavede den første? Nu går det bare helt vildt dårligt. Prøv lige at se mine fingre. Ej, jeg troede, det ville være grimt, men det her ser virkelig sejt ud. Det ligner da en planet. Jeg er nødt til at prøve en sidste gang med to orange balloner. Rulle. Det er virkelig en god teknik, det her. Åh nej. Det her sker for mig, hvor at man ikke kan få pinden ud igen, så den sætter sig fast. Det her bliver en episk ballon, det kan jeg allerede mærke. Jeg havde ikke troet, at den her DIY ville blive sådan noget, men prøv lige at kigge. Altså, de her balloner er jo perfekte, hvis du skal pynte op til en fødselsdagsfest, hvor der er sådan noget rumtema. Ej, hvor er de blevet flotte! Ej, hvad for en er din favorit? 1, 2 eller 3? Skriv en kommentar, og lad os så komme videre. Det næste, der skal ske, det er, at jeg gerne vil skrive på glasset med glimmerskrift. Men jeg har ikke lige nogen glimmertusser, så derfor har jeg tænkt mig at bruge varm lim, som vi bagefter hælder glimmer på, og så skulle det helst gerne sidde fast i limen. Lad os se, hvad der sker. Jeg har aldrig gjort det her før, men det virker 100%. Det skal vi bare gøre igen. Et styks happy glass. Og nu mangler vi faktisk kun én enkelt lille ting, og det er at lige skrive dagens gode ting, der er sket. Og ved du hvad? I dag der er det den 3. januar. Og det, der skete for mig, som gjorde mig glad, var, at du så min YouTube-video. Sådan der. Ned med den. Låg på. Og så stiller vi bare den over på hylden. Så om et år, så må jeg læse dem igen. Se, hvad der sker. Lad os komme videre til næste TikTok-hack. Den næste tegne-challenge, det er en pige, som er sindssygt god til at tegne. Jeg følger hende ret tit. Og her, der tegner hun tandløs, altså dragen fra Sådan træner du din drage, som hvis han var et menneske. Det bliver mega, mega god.
Det kunne jeg også godt tænke mig at prøve. Altså, tegne en tegneseriefigur, som ikke er et menneske, og så tegne dem, som hvis de var et menneske. Lad os komme i gang. Vi skal tegne to figurer, som ikke er mennesker, som mennesker. I første tænkte jeg, at det skulle bare være Pikachu, men det synes jeg også var lidt for kedeligt. Og så kom jeg i tanker om, hvad med at tegne Bamse og Kylling. Okay, han skal i hvert fald have en stor mave. Altså, han er jo en klippert, han er jo en bjørn. Og en bred næse, han har den der store mule, som måske er det skæg eller et eller andet, der er sådan det mørke der rundt om hans mund. Han står selvfølgelig holder en noget honning. Det er lækkert, han elsker honning. Lad os få den rentegnet, men inden vi gør det, så lad os lige lave en skitse af kylling. Jeg synes, det er lidt sværere med kylling. Altså, kylling skal i hvert fald have nogle meget lange ben. Stor næse, tænker jeg. I stedet for et næb, så har man måske en stor næse. Sådan lidt en opstopper næse. Jeg forestiller mig, at kylling er sådan lidt en fashionista. Sådan en, som måske går i noget helt vildt særligt tøj. Eller sådan en stor pels, eller nogle underlige bukser, eller et eller andet. Jeg tror, jeg er klar til at rentegne de her to figurer. Så lad os komme i gang med det. Jeg gør mig faktisk lidt umage, kan jeg mærke, fordi jeg synes virkelig, at Bamse og Kylling er fedt. Det er nogle vildt fede karakterer. Jeg glæder mig lidt til at se dem sammen. Jeg har en idé om, at Kylling skal sådan se lidt forvirret ud og sådan lidt rundtosset. Sådan forestiller jeg mig lidt, at Kylling er. Sådan, de er færdige. Eller det vil sige, der mangler lige at komme nogle farver på, og skygger og alt muligt andet. Men det fikser jeg lige. Sådan der. Og her er den endelige tegning. Tada! Hvad siger så? Bamse og Kylling, hvis de var rigtige mennesker, som så var tegnet af mig. Jeg kan godt lide den her tegning. Hvis du også godt kan lide den, eller bare kan lide Bamse og Kylling, så smid lige et like på den her video og skriv en kommentar. Du kan skrive kylrylle. Hvis du synes, kylling er blevet bedst, eller bamselamse, hvis du synes, det er bamse, der er blevet bedst. Og lad os så gå videre til endnu et TikTok-tegnehack. Jeg har fundet den her video med en kvinde, der tegner med rødvin på papir. Og altså, jeg vil ikke lyve. Hun er skidegod til det. Men det ser også vildt underligt ud, og jeg tænker, at det må lugte helt vildt. Og er det også eddike, hun bruger, eller hvad? Jeg synes, det er meget underligt, men hold nu op, hvor er hun god. Det her, det er mega fedt. Altså, det bliver vi nødt til at prøve. Jeg ved ikke, hvordan det her kommer til at blive. Jeg har taget sådan noget papir her, som er akvarelpapir. Det vil sige, det er tykt og har nemt ved at suge vand. Hvis man bruger meget vand på sådan noget tyndt papir, så kan det godt blive sådan helt krøllet, og så er det lidt træls at tegne på. Jeg prøver lidt at tegne i samme stil, som hun gjorde, hvor det er sådan lidt vildt, og hvor man ligesom bruger splattet til et eller andet i sin tegning. Jeg prøver sådan lidt at lave et ansigt her. Jeg bruger en fyndtørrer til at få det til at tørre hurtigere, fordi man er nødt til at arbejde lag på lag på lag med det her rødvin. Og når man gør det, så synes jeg faktisk, at det begynder at blive ret spændende. Man kan ligesom lægge nogle dråber, som så tørrer ind, og så får man ekstra meget farve nogle steder. Det er lidt sjovt. For eksempel her over øjnene, der kunne jeg godt tænke mig noget mere mørke. Så skal vi have noget rødvin ind her, sådan der. Og så når det tørrer, så bliver det mørkere. Jeg synes ikke helt, den her tegning er færdig. Jeg synes, den mangler et eller andet. Det er meget svært at styre det der rødvin. Og det tager egentlig også ret lang tid, fordi det hele tiden skal nå at tørre. Men nu er den ligesom tør. Og så tænkte jeg, hvad nu hvis jeg tegner ovenpå med blyant? Nu prøver vi. Hvad kan gå galt? Kan jeg ødelægge tegningen fuldstændig med en blyant? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Man må tage en chance nogle gange, når man skal være kreativ. Jeg prøver mest at lave skygger og skraveringer og ligesom prøve at få ansigtet frem. Ta-ta! Sådan her kan man lave en rødvinstegning. Skal vi lige have nogle lækre nærbilleder? Det her kunne du sagtens prøve derhjemme, og hvis du ikke har lyst til at sidde og tegne med rødvin, fordi du synes, rødvin er klamt, så kan man altså bare bruge vandfarver eller akvarel i stedet for. Jeg tror, det virker nærmest ligesådan. Vi skal videre til dagens sidste TikTok-hack. Dagens sidste TikTok-hack, det er et lille tegnetip. Det er noget, der hedder Inktober, som faktisk er noget, der normalt foregår i oktober, hvor man skal tegne hver dag. Så laver man en liste, og så skal man tegne det. Ej, gud, hvor det er en fed tegning, hun får lavet her.
Det skal vi lige også prøve. Det, du skal gøre, det er, at du skal lave en liste med en hel masse forskellige ord. Til Inktober, der skal man jo tegne 31 dage i streg. Det er også rigtig mange dage. Jeg tror, vi kan godt nøjes med bare lige, når vi skal øve at lave 10 forskellige ting. Så 10 dage. Her er min liste på 10 dages tegninger. Hvis du har lyst til at lave en hel måned, så laver du bare 31 eller 28, alt efter hvad det er for en måned. De ord, jeg har skrevet, er helt tilfældige ord. Det var det første, jeg tænkte på. Jeg har slet ikke tænkt over, hvad jeg godt kan lide at tegne, eller hvad det skal være for en tegning. Det er også fuldstændig lige meget. Det vigtigste er bare, at du tegner en tegning hver dag, og temaet skal bare være det ord, du har valgt. Så det bliver helt tilfældigt. Og så må du selv bestemme, om det skal være en stor tegning, eller en lille tegning, en hurtig tegning, en langsom tegning. Det er fuldstændig op til dig. Det vigtigste er bare, at du tegner hver dag. Mit første ord, det er ost, så lad mig lige tegne en ostetegning. Det her er min dagens tegning. Temaet var ost. Det var det første, jeg tænkte på. Og det tog mig vitterligt kun 2 minutter. Og alligevel så huskede jeg at få lavet den tegning. Og jeg vil faktisk sige, at selvom jeg tegner rigtig meget, fordi jeg laver YouTube og alt muligt andet, jeg glemmer nogle gange at tegne. Så kan der godt gå 3 dage eller en uge, hvor jeg ikke får tegnet. Men hvis man har sådan en lille leg med sig selv, hvor man skal huske at tegne et eller andet hver dag, så er jeg helt sikker på, at man husker at tegne. Hvis du godt kan lide den, så like lige den her video. Og husk også lige at subscribe til min kanal, hvis du ikke gør det. Fordi jeg vil så gerne have flere subscribers. Tænk, hvis jeg kunne få flere subscribers, end kender du det. Det vil være sindssygt. Det sker nok aldrig nogensinde, og jeg er også ligeglad, fordi det vigtigste ved at lave YouTube, det er, at man bare skal hygge sig og sådan noget. Tusind tak, fordi du har set med i den her TikTok-video. Klik på skærmen, hvis du har lyst til at se en anden TikTok-tegnevideo. Her er en hel masse forskellige af dem, og du kan også klikke her for at se en helt tilfældig video. Og så ses vi bare i min næste video, som kommer på søndag. Vi ses, og hej hej!